Man skal fandme også passe på, hvad man siger til børn nu om stunder. For det er sådan, det er enormt vigtigt, at man møder børn i øjenhøjde og fortæller om sandheden, så de ligesom forstår virkeligheden. Luk fucking røven. For da jeg var knægt, der blev bare løjet for mig. Sådan var det bare. Det var det nemmeste. Min far sagde til mig, prøv lige her. Hvis du lægger et videobånd oven på maskinen, så bliver det slettet automatisk. Åh, det faldt af Carlo! Og det sker jo ikke. Der sker ikke en skid ved det, mand. Men så kunne jeg kraftedeme lære at rydde op efter mig, du, inde i reolen med det. Det er pisse smart, men problemet er, når man får sådan noget at vide, det sætter sig. Så i dag tror jeg jo kraftedeme stadigvæk, at lortet bliver slettet, hvis jeg siger, oh, sindssygt, hvad laver du, mand? Bambi på isen, det, mand. Det er også min far, der engang sagde til mig, prøv at høre, hvis du onanerer, så bliver du blind. Skulle jeg lige så sige, da jeg vågnede op som 12-årig første gang med stiv pik og øjenbetændelse, er du sindssygt, jeg er en øje, mand. Oh! Fuck! Det var fandme ikke godt, du. Så fandt man ud af, at det var bare lige noget med en fugtig vaskeklud, så var kraften med køerne igen, ikke? Altså, det skulle være med øjnene, mand. De skulle have sådan noget kamillete, mand, jeg ved. Hvad fanden var for noget, man stod og drøbte i hovedet der, mand? Der kom man i skole, så mødte man Ole, ens bedste ven, ikke? Han har lige fået briller der for dagen før, men så... Hov, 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 hov. Tror du ikke, du skulle til at slappe lidt af med det der Ole der, mand? Jeg står herovre, mand. Hvad sker der? Som den dag i dag, jeg har det stadig svært ved at hilse på en blind mand, du. Jeg står bare og tænker, ham der, han har bare gokket igennem, mand. Er du sindssyg, mand? Skal vi hilse på ham? Han har kraftedeme helt varm ind i håndfladen stadigvæk, mand. Hvad sagde det, skal jeg? Det er bare den der stok der, mand. Lige ved, mand. Kæft, man fik mange dumme ting at vide, ikke? Hvis du leger med ild, så tisser du i sengen. Hvor kom han der ej, mand? Det var da bare, det sagde det bare, så man ikke fyldte huset af, mens det var til tennis eller et eller andet, ikke? Kræftum, det er den leg, der er. Jeg skal ikke pisse i bukserne, det er helt sikkert, mand. Slet ikke i min seng. Men det må jo komme afsted fra. Det er ikke bare min mor og far, der fandt på det. Det må jo komme for langt tilbage. Og jeg tror faktisk, at den første i hele verden, der legede med ild, han har muligvis lige chatpisset lidt i bjørneskin eller et eller andet. Man kan ikke se, at jeg ser sådan en hulemand for 6.000 år siden med to sten, ikke? De kunne ikke snakke, jo. Du har sgu nok fået et chok der, du. Det er også bare, hvad der er mand, der har brugt hjernen for en gang skyld, ikke? Kom pissefuld hjem, pisse i sengen, ikke? Kone, ej, hvad laver du, dit svin, mand? Du har pisset i sengen. Jeg har jo leget med ild for helvede, mand. Ikke? Ej, brug dig overhovedet, mand. Jeg var sådan gang, jeg var ikke særlig gammel, 6-7 år, kommer ind til min mor og siger, jeg kan ikke sove. Det er fordi, det er fuldmåne. Så kan man ikke sove. Du må ikke kigge på den, du kan få kraft ind i sengen. Kan du komme den vej? I dag, man, jeg kan være på druk i 48 timer og trække. Jeg kan nærmest ikke stå på benene, komme hjem og lægge mig og sætte fuldmål. Sådan. Jeg kan ikke sove. Jeg lader sgu meget mildt, da jeg var dreng. Mest når jeg fuldmål, så kunne jeg ikke sove alligevel. Så kunne jeg kræftedeme bare smelte ting. Nu. Men jeg har også fået gode råd af mine forældre. Selvfølgelig er det det. Jeg har lyst til en gang, min far sagde, Uffe, det er meget vigtigt, at du er galant over for tøsserne. Det kan de godt lide. Og det er jo skidt. Kan piger lige det? Yes, ja, ja, ja. Spejderen helt her. Skal jeg tænde bålet fra dig? Ja, det kan jeg. Men det er skidt smart, fordi piger kan godt lide det. Og det sjove er, at det er jo ikke for deres skyld, at vi kan lade det. Det er jo for vores egen. Men vi snyder dem. Fordi vi kan sgu da godt se i jer arme. I kan da godt se for den der stol ud fra bordet. Men vi gør det for jer. For når vi trænger ud, så kan vi lige tjekke røven på, og når vi skubber ind, kan vi lige kigge ned til kasserne. Jo, tak. Tingene hænger sammen.
Det er også derfor, vi holder bildøren for jer. Vi kan da godt se, at I selv kan åbne, men vi har kraften lige støvsuget dytten, ikke? Så hvis der er, I slæber et eller andet ind, så kan vi lige se, der kan lige få det lort ud der, så. Den eneste grund til, at folk de giver deres jakker til en pige, når de bare er på byen, det er fordi, vi er bange for, at hun går kold, inden vi får med i mekanen, ikke? Jeg fryser lidt. Ja, så må jeg kraft. Det er noget her, jeg. Det er også derfor, at folk de knipper en port. Det er ikke, fordi det er frækt eller uha, vi kan blive opdaget. Det er spændende. Det vi kommer gående, vi glemmer vores jakke. Jeg fryser lidt. Ja, så må du kræfte dem herind. Det kan jeg godt. Du skal ikke ringe. Jeg kan også huske. Jeg kan huske, da mikrobølgeovnen kom til Danmark. Det var eddermame sindssygt. Du bare, what? Kan man lave popcorn? På 2 minutter? Uden en stor gryde og palmin? Så er det, skulle vi kraftedeme have, ikke? Min mor var fuldstændig op at køre, ikke? Det stråler, du må ikke kigge ind, du kan få kraft. Vend dig om, kraftedeme. Skal vi så ikke have popcorn? Jo, men så ud i garagen. Mor klarer det. Kom ud i garagen. Så er vi ud i garagen. Mor stod med sådan en blyforklæde og en lang pind der. Pop, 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 pop. Og på det skal I lige høre, det er sindssygt, ikke? Der var en dame på et tidspunkt, som fik sådan en mikroovn, ikke? I USA. Hun havde en kat. Mange har hørt historien. Det, der skete, det er, når den her miskat, den blev lidt våd, så tog hun sin almindelige ovn, og så smed hun den ind på 50 grader i et kvarter, og så var den sgu tør. Det prøver hun sgu lige med mikroovnen, ikke? 450 grader, bum, ikke? Katten dør selvfølgelig, ikke? Hun lægger sagen, vinder 16 millioner kroner, fordi at det her firma, som har lavet ovnen, ikke har skrevet, hello, you very stupid, fucking retarded woman, please don't put your little cat into the oven. Thank you very much. 16 millioner, og jeg lover for, at den dag, hvor den dom, den faldt, der er sådan nogle junkier, der var nede på Istergade, med mikroovnen under armen, du. Kisse, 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 kisse. Kisse, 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 kisse. Så i fodbold i går. Hold da kæft. Hvad fanden skete der der, mand? Jeg var inde og se kampen. Vi aner ikke, hvad fanden der skete. Vi så bare sådan stiv. Kampen er slut. Hvad fanden skete der? Hold kæft, en spademand. Han har måttet med at have det dårligt i dag, du. Hvis jeg fik valget mellem, hvis man kunne genopleve Hitler, og så sparke med kuglerne, eller ham, den 29-årige halvkvapset fede idiot, der bor i Sverige der, men er dansker, så tog jeg B. Det kan jeg eddersame noget for, mand. F.F. Jørgensen. Om jeg havde drukket mellem 15 og 20 øl. Ja, det vil godt se dit fede svin, mand. Men jeg vidste ikke, hvad jeg gjorde. Jamen, det kan aldrig nogensinde hjælpe at slå dommeren din spade. Rødt kort. Bang! Jamen, det bliver så bare gul. Det kan jeg godt se. Der er endnu positivt i det. Hej, ved I hvad jeg også kan huske? Jeg kan huske, da jeg var dreng og kørte taxa ind i København, ikke? Og nu, nu er det ikke noget racistisk, der kommer, så bare roligt. Men så var det sgu da en mand, der boede i København, som kørte rundt i København. I dag, det er jo en mand, der har været landet i kvarter eller sådan noget. Og det er jo fuldstændig tåbeligt. Det vil jo svare til, at jeg kørte taxa i Istanbul. Ja, hvad så der, mestermand? Hvor skal du hen, du? Khala, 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 khala. Ja, jeg sagde til, det var Burger King, du. Så kører vi kraftedeme. Hold på turban og briller, du.